det for nogle karakterer, der har fået skolen, knægt? Det kan det eneste alle betale. Er klar over, hvem der betaler for, at du kan gå i skolen? Og det ændrer sig forhåbentlig, når det bliver konfirmeret. Det er i hvert fald ikke Ravelse. Hvad sagde du? Jeg forbyder dig at læse den slags jokes. Og lærer du ikke af det, så sender jeg dig sgu på kloster. Det kan du derimme ikke. Nå, så det tror du ikke, jeg kan. Jeg skal sgu lære dig noget andet, min fine ven. Jeg er din ven, og du er heller ikke min rigtige far. Hvad nu? Undskyld, men det var altså ikke for at få styr. Det var mere fordi min cykel er gået i stykker, den holder hernede, og så vil jeg altså høre, hvorfor du kan hjælpe mig. Selvfølgelig. Du bliver her, og du piller ikke med noget. Kom, lad os se på din cykel. Thank you.